Yes, jamen velkommen til. I dag der skal vi løbe intervaller, så det bliver super. Vi kører nogle der hedder dødsintervaller. Det er 2,5 km opvarmning, efterfulgt af 500 meter i sådan forholdsvis højt tempo, og så 500 meter recover. Det gør vi 2 gange. Og så derefter så har vi så 1 km i højt tempo, og så 500 meter recover, og det gør vi så 3 gange. Og så 2,5 km til at slutte af igen. Så det bliver jo fantastisk. Jeg er lige i gang med at varme op, lige strække lidt ud. Det kan jeg mærke, at jeg får brug for i dag. Og så skal vi lige have noget vand, og så er det bare afsted. Nu har jeg tøj på, og jeg er klar. Men jeg vil lige hurtigt sige, hvad formålet med dagens løb er. Altså i forgårs, der løb jeg 15 km, og det var mere sådan for at bygge noget udenholdenhed og noget kondi op. Så det var i et meget langsomt tempo. Og i dag der er formålet at kunne bygge noget fart op og noget udholdenhed i fart. Altså at kunne holde farten over en længere distance. Så det er egentlig bare god gammeldags kondi. Det bliver pisse hårdt, men det er det, vi godt kan lide, så det er fantastisk. Så lad os komme afsted. Yes, så har vi lige færdiggjort opvarmningen. Det var 2,5 km, og nu er vi i gang med de første 500 intervaller. Det første her, det er 4:25 pace, så derfor så kan jeg godt lige tale. Men lige om lidt, så ser jeg nok ikke sådan her ud. Indtil videre, så er det lækkert. Nu sænker vi tempoet. Nu er det recover i 500 meter. Og så, så er det bare om og om igen, indtil vi rammer målet. Så nu har jeg færdiggjort alle mine 500 meters intervaller og mit ene 1 km. Så jeg har 3 km tilbage, og så er det 2,5 km hjemtur. Så jeg skal lige presse på det sidste, og så er vi i mål. Let's go. Yes, nu er jeg færdig med alle intervallerne, så er det bare lige 2,5 km hjem, og så skal vi strække ud og have noget mad, så well done. Yes, nu er jeg kommet hjem og har lige fået pulsen og fået noget vand, hvilket var meget nødvendigt. Nu er det bare tid til at strække ud, lige få rullet musklerne lidt, få dem til at slappe af igen, så vi ikke får nogle skader. Så, let's do it. Nu har jeg fået strukket ud, og har det dejligt i kroppen igen. Så jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer mine intervaller, og hvordan det ser ud på dagens løbetur. Alright. Det første, det var min 2,5 km opvarmning, hvilket jeg gjorde med et pace på 5:02 i gennemsnit. Så havde jeg mit første løb, hvilket var 500 meter, og det gjorde jeg med et pace på 4:16 recovery, og det gjorde jeg med et pace på 4:37. Så mit recovery, og et andet løb, det var igen 500 meter, og der skruede jeg lidt op på tempoet, så her er vi oppe på 4:12 i pace. Efterfulgt af igen 500 meters recovery på 4:48. Den første kilometer, som jeg løb, det var på 4:08, og den næste, det var recovery, og det var så 5:02. Og så den sidste kilometer jeg løb, det var 3:50. Og så gik vi så over til cooldown, hvilket var 2,5 km igen, og det gjorde med et pace på 5:31. Så alt i alt, så endte jeg med at løbe 9,5 km på 45 minutter med et overall pace på 5:50. Så det er okay. Jeg er fint tilfreds. Jeg tror godt, jeg kunne have løbet lidt stærkere og givet lidt mere gas, men whatever. Den tager vi næste gang. Så tak fordi I så med. God dag.